Mit navn er Camilla. Da jeg var 6 år gammel, døde min mor, og kort efter blev min far stofmisbruger. Så derfor blev jeg anbragt på et børnehjem. Jeg har boet i en plejefamilie et par gange, men har aldrig følt mig hjemme. I skolen blev jeg mobbet og har op til flere gange haft selvmordstanker. Jeg får tit beskeder, hvor der står, at jeg skal dø, og jeg ikke fortjener at leve. Det tager sindssygt hårdt på mig. I dag har jeg det sjældent dårligt, og når jeg får det dårligt igen, går jeg til psykolog, og det hjælper som regel altid.